Søren Pallesen, 2-2 på hjemmebane mod FC Sønderborg. Det var jo en kamp, hvor du havde lagt op til, at der skulle 3 point på kontoen. Jeg er meget spændt på, hvad du har at sige efter den her kamp. Den kunne jo også være en 9-9. Ja, altså i grund og grund en forfærdelig fodboldkamp. Både spillemæssigt og i mindst indstillingsmæssigt, især første halvleg. Vi hverken spiller godt eller arbejder det, vi skal, løber det, vi skal. Og alligevel har sådan en at vi faktisk godt gået foran med 2 måske ved pausen. Men de har også chancer før pausen, så ja, der var chancer begge ender. Det var der. Hvad sagde du til spillerne i pausen? Altså, jeg synes ikke rigtig, det ud, som om det hjalp så meget. Nå, men nu får vi også en udvisning 10 minutter ind i anden. Jamen jeg siger bare, at indtil ligeglad med, at vi ikke spiller godt, men vi skal investere noget mere, og vi skal arbejde og kæmpe for hinanden. Og det synes jeg faktisk kom frem, da vi blev 10 mand. Ja. Vi når aldrig at spille særlig godt, men der blev arbejdet, og i bund og grund var det svært at se, at vi var en mand i undertal. Vi begynder at få mere fat der. Ja, og folk begynder at gå 100% ind i nærkampene og vinder anden bold, og så altså, alligevel så er vi jo pivheldige med, at vi stadigvæk lever i sidste minut. Ja. De har kæmpe chancer. Den udvisning til Mathias Bax, hvordan ser du den? Jo, jeg tror at dommeren de havde et godt øje til Bax. Han har fået et gul kort og brokker sig over det næste frispark, han laver. Så jeg tror sgu ikke, at dommeren han havde det rigtig fint med lige at kunne sætte Bax på plads ved at give ham nummer 2 gul. Fordi den var måske lidt tynd, men han har nok sparet op til den. Og I var faktisk også ved at kunne få den til 3-2. Da de får en udvisning. Ja, det er næsten været grotesk, hvis vi havde vundet 3-2 i sidste minut. Han når desværre at ramme Doan, så vi ikke får den friløber der, og det er jo sådan der. Men hvilken følelse står du her med efter kampen? En ting var, det var en rød kamp, ja, men hvad synes du om, hvordan står I lige nu? Jamen, det er, jeg har gjort noget med det, altså det er sgu ikke, det er ikke for kønt og for prangende, det vi går og laver, og det synes jeg også første halvleg viser i dag, altså det er langt fra godt nok i første halvleg. Ja. Nu er det jo snart vinterpause, men inden der er der jo lige en, skal vi sige, for spiller en meget vigtig kamp mod IFB. Ja. Bliver det svært at sætte dem op til den kamp? Nej, det bliver ikke svært at sætte dem op. Jeg ved også, at de gerne vil renoncere det, de lavede i dag, så jeg tror ikke, jeg behøver at stå og sige alt muligt mærkeligt næste weekend. Der tror jeg nok, de skal være klar. Vil du sælge den kamp for 1 point? Hvad siger du? Vil du sælge kampen for 1 point? Nej, det vil jeg som udgangspunkt ikke for nogen. Altså, det ville jeg godt i dag, da vi jo bad 2-1, og de har kæmpe chancer, men sådan en kamp mod Esbjerg, der går vi efter 3 point, så må vi se, hvordan kampen udvikler sig.